Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg altså noget mega, mega fedt planlagt, som jeg så skal lave ind på Pet Simulator X. Hvis I godt kan lide de her Pet Simulator X videoer, så gå ned og smid et kæmpe like allerede. Og subscribe lige til kanalen, det kunne i hvert fald være mega, mega fedt, fordi vi er altså lige ramt de 1500 subscribers på kanalen, og det er mega, mega fedt. Tusind tak til jer, der subscribede. Husk også, at jeg altså har en Roblox-gruppe, I kan joine ned i beskrivelsen. Og det er altså sådan, at der lige er kommet merchandise til salg derinde. Fordi prøv lige at se min trøje inde i Roblox. Der står altså Shady's MC på, og det er fordi mit merchandise er altså kommet i Roblox også. Så hvis I godt kunne tænke jer det, så kan I klart gå ind på min gruppe, og så kan jeg altså købe det allerede nu på kun 35 Robux. Det er mega billigt. Men jeg har lige en ting, jeg gerne vil sige, inden da... Okay, vi har lige hoppet ned hele vejen deroppe fra. Det er måske også lidt voldsomt. Men jeg har lige en lille ting, jeg gerne vil kigge på. Fordi der var en masse af jer derude på min sidste livestream, der altså addede mig til jeres bank. Og der skete det lidt uheldige, at... Altså, prøv lige at se, hvor mange af de her pets, jeg har liggende. Dark Matter pets. Og det var altså sådan, at jeg fik at vide, at jeg måtte tage nogen ud til min pet collection. Og det gjorde jeg også, og jeg lagde dem også ind igen. Men der har åbenbart været nogen, der er blevet gemt i min inventory af en eller anden mærkelig årsag. Så hvis der lige pludselig er en af jer derude, der sidder og mangler de der pets, og det faktisk er jer, der gav mig dem. I kan selvfølgelig ikke bare skrive, at det er jer, selvom det ikke var. I skal selvfølgelig være helt ærlige. Men hvis du sidder derude, der er der rigtig ej af de pets der, så skriv lige ned i kommentarfeltet, så skal jeg nok lige kontakte dig. Fordi du skal da helt sikkert have dine pets igen. Det var mega tavligt. Det er bare fordi, den ikke lige lader ind i din inventory. Så det er simpelthen for mærkeligt. Men i hvert fald, så er der sket noget mega, mega vildt. Fordi på min livestream, der nævnte jeg altså også, at jeg var ved at være færdig med at få nogle pets lavet om til Dark Matter. Og dem skal vi så ud senere i videoen. Så det glæder jeg mig mega, mega meget til. Men først tænker jeg altså lige, at vi skal over til spawn, og vi skal altså også lige tage og kigge på min inventory, og hvad vi egentlig har altså videre. Okay, nu er jeg altså over ved Pet Collection-maskinen her, og vi er altså på 557 pets, som I kan se. Det er rimelig godt i forhold til, at man skal have 650 for at level up, og det er altså sådan, at der kommer en ny update i morgen. Det betyder også, at der kommer flere pets, højst sandsynligt. Og hvis der kommer flere pets, så ved I også godt, hvad det betyder. Det betyder nemlig, at det er nemmere at komme op i Pet Collection. Så det er jo meget positivt. Men ja, der kommer simpelthen en ny opdatering i morgen. Jeg glæder mig så meget. Skal vi lige se, ligger Mr. Lame på den her side? Han er jo blevet scammet, siden sidste video, jeg optog med ham. Og det er vist noget med, at han er kommet op af igen. Judex ligger der i hvert fald. Og skal vi se. Mr. Lame, er jeg blevet forbi dig? Det kan jo muligvis godt være, jeg er det. Er du højere op end Judex? Det må du næsten være. Lad os se. Jeg synes ikke, jeg kan finde ham. Det kan godt være, at han slet ikke er på leaderboardet mere. Men det er stadig ret godt. Altså, jeg ved, han har meget power. Og Judex, han er stadig på 4000, så det er også mega, mega godt. Skal vi lige hurtigt prøve, bare for sjov skyld at gå ind og åbne 3 stykker af de her æg, og se om vi kan vinde noget godt. Jeg har i hvert fald 2,9 milliarder af det. Eller er det 1000 trillioner? Det ved jeg virkelig ikke. Og vi fik bare ikke noget godt. Vi fik en heksegætter til gengæld. Okay, det er fint nok. Det er faktisk ikke så ringe igen. Men hvis vi lige tager et kig på mine pets i min inventory her, så kan vi lige hurtigt se. Fordi, som I kan se hernede, så har jeg de her normale pets. Det var ikke herfra, den startede. Det var faktisk herfra, den startede. Det her, det var altså mit dårlige pet inden da. Og hvis vi bladrer opad igennem, så kan I se nogle pets, jeg har liggende. Jeg har en masse forskellige liggende. Der er Glitch Cats, der er Alien Parasite, Festive Elf, The Grim Reaper, og der er North Pole Wolf. Der er sindssygt mange pets. Altså, det er vanvittigt, så mange der er. Og der er en masse i Legendary, der er også nogle i Dark Matter. Og det her, der står altså, Judex, kan du give mig pets? Kan du give mig gems? Og det er simpelthen så mærkeligt, fordi... Det er altså så mærkeligt, det er simpelthen sådan, at mange af jer derude, der har givet mig noget, og jeg har skrevet ja til alt der til mig. Jeg har så fundet ud af efterfølgende, når jeg zoomede ind, at der stod til Judex, eller stod et eller andet, og det er bare overhovedet ikke godt. Det er faktisk overhovedet ikke godt, fordi det betyder bare, at det var til Judex, og slet ikke til mig. Så jeg har bare taget det helt forkert. Det er ikke godt. Men hvis vi bliver videre op i min inventory her, så kan jeg så se, at der er en masse Silver Dragons, der er en masse gode ting. Og vi begynder altså at komme til de gode ting nu. Der er nogle four Demons her, i 250 millioner cirka. Og hvis vi går videre, er der også 275 millioner her. Og der er mega mange af de her Glitch Immortals. Det ved jeg ikke. Altså, de er okay gode, vel? Det tænker jeg faktisk, at man kan få rimelig højt op. Kan man ikke det? De kan vel komme lige så højt op som de her. Kan det ikke næsten? Altså næsten. Omkring 3 billioner i hvert fald. Ikke 3 billioner. Jamen selvfølgelig 3 trillioner. Og så har vi nogle Galaxy Foxes. De virker altså også gode nok. Jeg ved ikke, kan man få dem højere op end 4-4-demon? Altså, det ville jo give god mening. Også den Santa Paws. Jeg ved ikke, om de kan gå højere. Men det er måske værd at prøve. Det ved jeg ikke. Ellers så skriv lige ned i kommentarfeltet, om man kan det. Fordi så skal det klart gøres. Vi har også Hexalotls. Og der er de der... Okay, der er lige så kun Golden. Okay, lige meget. Jeg kan slet ikke få noget højere end 4-4 Demons. Men se lige, hvor mange 4-4 Demons vi har liggende. Altså, det her, det er altså min inventory lige nu.
Men I skal lige huske, at jeg har noget liggende over i min Dark Matter-maskine. Og der tænker jeg altså, at vi skal over nu. Så lad os lige se her. Okay, I kan også se, jeg har altså ikke særlig mange gems. Eller jo, jeg har rimelig mange gems faktisk stadig. Men altså, jeg fik en masse gems på streamen. Og jeg kan lige så godt sige, at der er altså rigtig mange af jer, der har spurgt på det sidste, om I ikke må få 10 millioner gems. Men jeg er altså blevet nødt til at give jer alle sammen lidt mindre. Eller mange af jer i hvert fald. Fordi jeg har altså ikke uendelig mange penge. Og det kan godt være lidt svært at holde styr på, hvis man skal have så mange gems, som jeg også skal kunne give til jer derude. Og lad os nu lige tjekke i Dark Matter-maskinen. Boom! Er I klar? Det her, det bliver altså vildt. Lad os prøve at åbne. Der. Se lige, hvor mange pets jeg har liggende. Altså, der ligger endda 1, 2, 3, 4, 5, 6 pets. Og det er alle sammen 4-4 demons, som altså kommer til at blive mega, mega OP. De her har altså været færdige siden... Ja, hvad har det været? Siden onsdag, tror jeg. Nej, måske lidt senere. Det ved jeg ikke. Måske tidligere. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvornår de blev færdige. Men i hvert fald, så har de stået her alt for længe. Og jeg tænker, det er tid til at hive dem ud. Så jeg tænker, vi starter med bare at hive en ud. Lad os se, hvad den giver. Åh, hvor er den henne? Den er der. What? Okay, den blev vildt god. 5,37 trillion. Men det er mit bedste pet. Det er seriøst mit bedste pet. Jeg har lige fået et nyt bedste pet. Af det der. Skal vi lige... Okay, lad os lige kæmpe dem alle sammen. Vi klemmer dem alle sammen nu. Og så lad os se. Boom. Hvad? Åh, de er OP. De er mega gode. Vent lidt. Okay, vi tager dem der af, ikke? Og så prøv det så her. Den der på. Den på. Den. Den. Kan vi se flere på? Det kan vi ikke. What? Se lige, alt er over 5 trillioner nu. Og når man ser på petsene bag mig, prøv at overveje, hvor vilde de ser ud. Skal vi lige prøve at gå over til det bagerste, og så prøve at smadre én ting med de her pets? Altså, jeg tror, det går pænt hurtigt, fordi nu er alt altså 5.000 trillioner. Men man ved jo aldrig, når det er pet-simulator. Det kan jo sagtens være, at det andet var meget hurtigere, fordi der var nogle bedre enchants på eller andet. Ah, men altså, man kan aldrig vide. Lad os prøve den i hvert fald. Lad os se. Der. Åh. De er sikkert lige hurtige. Okay, lige meget. Jeg skader meget med. Jeg skader meget, meget mere end nu. Altså, på det overvej, hvor meget... Åh, hvor hurtigt er egentlig smadret de her. What? Okay, de giver jo meget bedre. Får jeg så også gode penge af dem? Okay, de giver okay med penge. De giver ikke gode penge ligesom før. Men vi kan jo altid opgradere. Vi kan bare smide nogle enchants på dem. Det koster jo ingenting. Det gør vi 100% senere i en anden video eller sådan noget. Det er helt sikkert. Prøv lige at se, hvor hurtigt de her går og smadrer. Altså, det er jo vanvittigt. Det er jo helt sindssygt hurtigt, de går. Burde vi egentlig sætte noget nyt over i Dark Matter-maskinen? Det burde vi nok. Lad os nu lige prøve at smutte tilbage til Dark Matter-maskinen. Og lad os se, om der er mere, vi skal sætte over. Det er der nok. Fordi jeg har sindssygt mange af de der 4-4 demons liggende. Og vi kan lige så godt få lavet dem om langsomt. Okay, jeg tror, vi vil være derovre nu. Og lad os prøve at åbne op for den. Der. Og vi siger make. Og så laver vi altså bare alt det her om. Prøv at se her. En der, ikke? Så skal man gå ud af den. Og så venter vi på, at den kommer op igen. Der. Vi lægger den næste ind. Og I skal lige huske, at alle de her pets, de bliver vanvittigt gode. Og til den... eller til den... Formål... Challenge-ting, jeg ved ikke... Hvad skal jeg overhovedet kalde det? Til det formål, at jeg er ved at få lavet dem her, så tænker jeg så altså, måske, vi skal lave en giveaway. Men jeg kunne godt tænke mig at lave en giveaway i min gruppe eventuelt i stedet for, hvis det kunne være muligt. Men det kræver altså, at I derude, I køber min merchandise, fordi så er der mulighed for at lave grupper i fremtiden. Nej, for at lave giveaways i fremtiden. Så gå endelig ind og køb noget merchandise inde på min gruppe, inde i Roblox. Det er altså ikke, fordi I behøver at bruge rigtig penge på det. Det er altså bare nogle spillepenge, og det koster 35 af de der spillepenge. Hvilket svarer til omkring... Lad mig lige tænke mig om... det svarer nok til omkring 3,5 kroner, I bruger. Så jeg synes virkelig ikke, det er slemt. Det er det virkelig ikke. Men i hvert fald, så tænker jeg, altså, vi vil være færdige med den her video. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal lave, faktisk. Men jeg håber virkelig, I nyder Pet Simulator-serien. Og I må gerne skrive, om der er andet, I gerne vil se, fordi vi er... Altså, vi er nået mega langt i vores pet collection. Prøv lige at se det her. Vi går lige hurtigt til normalt shoppen, ikke? Vi går lige til normalt shoppen. Og prøv at se vores pet collection engang, hvis vi løber herover. Der. Åh, det er banken, faktisk. Men der er to, der inviterer mig til banken. Okay, lad os lige se, hvad har de? Hvad står der? Shady, please, James er mit bedste pet. Men hvad? Det er din bedste pet? Okay, det kan du glemme alt om det skal være. Du kan få... Okay, måske ikke lige hexagators. De er pænt meget værd. Der er en hexagator her. Den må du få. Og oven i det, så skal du bare lige se løjer. For du kan nemlig også få hele... Så skal vi sige 10 millioner, det tænker jeg, vi gør. 10 millioner gems. There you go. What? Hvor er det vildt. Altså, nu har vi i hvert fald lige fået givet nogle ting ud. Og lad os lige prøve at acceptere den anden her. Hvad siger den her? Åh, 1 billion gems. Du får ikke 1 billion gems, mister. Det gør du altså bare ikke.
Til gengæld er det en masse rainbow-dyr, der er herinde. Så dem kunne man altså godt overveje at tage. Skal vi lige hurtigt låne nogle af dem? Det tænker jeg nok lige, vi skal. Lad os bare lige tage dem fra en anden af. Jeg tænker bare, at vi tager alle hans dyr, og så giver vi dem alle sammen tilbage igen, for de her burde ikke kun bugge væk. Jeg tænker, det er regnbue, det er under 1 billion, så de kan ikke rigtig bugge væk. Okay, jeg tænker lige, at vi trykker withdraw. Hedder det det? Withdraw? Jeg ved det ikke, men vi hiver dem alle sammen ud nu. Lad os se. Op. Hvad siger den så? Succes! Let's go! Okay, og nu burde vi altså have fået noget mere til vores pet collection. Lad os så lægge det hele ind igen. Og så lad os se, hvad vi kommer op på efterfølgende. Okay, vi skal starte hernede. Og vi begynder bare at arbejde opad. Bum, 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 bum. Ikke dem der. Alt, hvad der er dark matter, dem må du ikke få, fordi det er mit. Men du kan få alt det andet tilbage her. Der er altså mange pets. Hold da helt op. Hvor havde du mange? De der to tilbage. Og så siger vi sådan der. Ja tak. Vent, mangler vi ikke dem her? Det gør vi ikke. Det er dark matter. De hører slet ikke med. Jeg er også ret sikker på, at den her er kørt med. Men nu tager vi den bare med alligevel. Tror jeg. Eller vent. Nej, det gør vi faktisk ikke, fordi den er ret rare, tror jeg. Den lader vi lige blive. Men i hvert fald så tænker jeg, at vi siger ja til den her trade. Det er 47 pæs præcis. Det er det, vi kom af med. Det er det, vi afleverer igen. Selvfølgelig er det det. Og jeg tænker, at det var alt for den her video nu, i hvert fald. Hvis I nød den, så skriv det som et kæmpe like. Og subscribe lige til min kanal, det vil jeg blive mega, mega glad for. Husk at gå ind og tjekke mit merchandise ud på Roblox og i virkeligheden. Og så er det altså også sådan, at jeg har en Discord-server, jeg kan join derude. Hvor man altså får notifikationer, hvis jeg går live på et tidspunkt på YouTube. Og det skal nok ske igen. Jeg har faktisk overvejet at gøre det i den her weekend. Men jeg ved ikke, om det bliver sådan noget. Det vil jeg virkelig ikke love jer. Men i hvert fald, så ses vi altså bare i næste video alle sammen. Hej!